Jeg er en efterligner af en vinder. Og jeg skal vise ham der et trick, som kommer nu. Og undskyld. Kan jeg lige få dig herinde? Må jeg ikke lige vise dig et trick? Må jeg ikke lige vise dig et trick? Jo. Er det okay at filme dig sådan lidt? Ja. Okay, hvis du bare stiller dig her. Nu skal du trække kort, ikke også? Jeg gør det med forsiden opad, fordi så kan du selv bestemme, hvad det skal være. Men det må ikke være et billedkort. Okay? Du skal have din underskrift på, så det skal helst være et talkort. Okay. Du skal bare tage en, du har lyst til. Du må gerne være stedig og blande dig. Okay, har du et? Ja. Vis det til kameraet. Men ikke mig. Okay? Så lægger du den bare ind her. Der. Godt. Så blander jeg kortene sådan her. Okay. Fordi nu kommer der et kort til at blive flyvende ud af bunken sådan her. Så flyver det lige ud. Og var det et kort? Nej. Var det ikke? Nej. Var det tæt på så? Nej. Var det ikke? Vi skal gøre sådan her. Puste en gang. Ja. Er det så det? Ja. Okay, super. Prøv lige at holde den en gang. Og så skal du lige skrive dit navn på med den her tus på forsiden med store bogstaver. Super. Okay. Og så bare vise det til kameraet. På den måde så ved vi, at det er den eneste verden overhovedet. Bare læg den her engang. Okay? Du får lige et sidste kig på den. Ja. Okay? Lægger den herind. Lægger den herind. Prøv at se, den kommer ikke på toppen endnu. Det er fordi jeg ikke har knipset. Den er ikke engang nummer 2 på toppen. Det er fordi jeg ikke har knipset. Men hvis jeg gør og knipser en gang, så kommer den faktisk på toppen. Ja. Og hvis jeg tager den og stikker den ind i bunken her, så kommer den heller ikke helt på toppen endnu. Men det er ikke fordi, at jeg behøver faktisk ikke altid at knipse. Prøv at se, hvis jeg bare gør sådan her. Så ændrer den sig indtil de kort. Ja. Prøv at se, jeg tror det er nemmere. Der tog et kort for meget. Jeg tror det er nemmere at følge med, hvis jeg bøjer det en gang. Altså hvis jeg gør sådan her, og så lægger den ind i bunken sådan her, så se den er bøjet. Ja. Så jeg gør sådan her. Kommer de på toppen. Ja. Måske er det nemmere for dig at følge med, hvis den ligger omvendt. Sådan her. Se hvad jeg mener? Ja. Så kan man finde sådan her. For at få den på toppen, så det eneste vi gør, det er bare lige sådan her. Så kommer den lige på toppen. Ja. Men jeg tror vi skal have det i ultra slow motion, for det ser ikke ud som om du forstår det, når man bare gør sådan her. Og så den bare kommer på toppen på den her måde her. Så ved du hvad jeg gør? Jeg lægger den i bunden sådan her. Prøv at se hvordan det foregår i slow motion. Så skal lige have en ordentlig vinkel, ikke? Den ligger helt i bunden, så puster jeg. Så kommer den lidt højere op. Ja. Så kommer den lidt højere op. Så puster den sidste gang. Så kommer den faktisk, jeg ved ikke rigtig, nummer 2 eller 3 på toppen. Men hvis jeg gør sådan her, så kommer den helt på toppen. Ja. Så skal lige være sikker på, at kameraet ved, at det er den rigtige. Så lægger vi den ind her. Meget færre. Så gør jeg sådan her. Så kan jeg faktisk se, at alle kortene vinder sådan. Alle kortene. Undtagen 1. Så vinder modsat af alle andre. Ja. Din underskrivende klub 3. Ja. Tusind tak fordi du vil hjælpe mig. Og fordi du vil hjælpe mig, så har jeg en souvenir i min baglomme her. Ja. Tak. Den må du gerne beholde. Tak for hjælpen.